uploadet den samme. Det er blevet mørkt, der er også vogn her, kan jeg se. Nogle minevogn. Sæt motor på. Vi kigger igen, hvad der er foran her. Der er også en masse vogn her. Hvad sker der her? Det står rigtigt. Så er der langt her. Så er der ikke nogen sporskifter her lang tid. Det står så også rigtigt. Også nogle vogne her. Det står også rigtigt, også vogne her. Save her. Yes. Og hele toget er der nu. Så der er fire lokomotiver, og det er så det er bagudtog, så der er 34 af de der fladvogne, det er godt nok mange. Ej, der er 34 af dem. Så kan man begynde at pille af, sådan at der er 30 og sådan hele tal, så man kan huske så 30 den ene, og så 40 den ene, og sådan 20 tankvogne og sådan. Altså, der står også 0,7, så...